Hej folket, velkommen tilbage. I dag skal jeg lave en mega fed video, og I skal se forhåbentlig en mega fed video. Jeg håber i hvert fald, det bliver fedt. Fordi at jeg skal i dag style de items, som I valgte til mig i min sidste video. Og hvis I ikke har set den nu, så kan I se den der. Okay, deroppe. Er du sikker? Ja. Okay. Det var nemlig de her items. I valgte nemlig den her blå trøje fra Episode. I valgte den her striktrøje fra Kaigo. Den her polo, vil man ikke kalde den det? Jo. Ja, fra Veras, og den her fra... Hvor fanden var det egentlig fra? Den var fra Knikke. De items skal jeg simpelthen style i dag med tøj, som jeg selvfølgelig allerede har i min garderobe. Og hvis I har set den video, hvor jeg styler min kærestes tøj, så bliver det lidt samme koncept. Altså, at jeg ligesom kommer til at prøve en masse forskellige ting på. Også for at I ligesom kan følge med på den der rejse, hvor jeg kommer fra A til B. Altså, hvordan jeg starter med et item, og hvordan jeg ender med et helt outfit. Så den kommer også lidt til at minde om den anden video, jeg lige har smidt ud, som hedder, hvordan jeg opbygger et outfit, eller hvordan du opbygger et outfit, tror jeg ikke. Den kan I også se deroppe. Det bliver meget den retning, vi går med i dag. Og jeg tænker lidt, om vi skal starte med det forreste item, nemlig den ternede blazer. Så må vi se, hvad jeg kan finde på. Jeg tænker lidt at kigge efter overdel først, fordi jeg føler, at man kan meget i forhold til bukser. Fordi at man kan jo godt tage en læderbuks på, eller man kan tage et par jeans til, eller sådan noget. Jeg føler, at den kan ret meget. Og jeg kunne godt lidt finde på måske at tage den her inden under. Den er sådan alle de samme toner. Det er selvfølgelig også ret safe, føler jeg, at gå den vej. Men altså, jeg kan godt lide safe. Det har jeg sgu ikke rigtig så meget imod. Den her har jeg også lidt tænkt på. Den er fra Weekday. Ret nice, tror jeg faktisk. Den er jeg virkelig glad for. Hvad fanden har jeg ellers lige her? Altså, man kunne jo også bare tage en helt basic sort indenunder. Godt, at vi skulle tage den til side. Jeg har altså også lidt tænkt over den her, fordi jeg synes, den er så nice. Og jeg synes virkelig, den kan noget. Det kan altså godt være, at man kan lave noget sjovt med den. Så nu tager jeg den også lige til side. Og jeg har selvfølgelig også den her. Den kunne altså også være ret sjov. Ej, det ved jeg sgu ikke. Vi kan altid hive fat i den senere hen, hvis det er, tænker jeg. Altså, det er jo oplagt at tage sådan noget som, hvad hedder det, den her t-shirt, jeg har fra Han København. Altså en basic hvid, men hvor der stadig sådan sker et eller andet. Jeg synes egentlig, vi har et par fede overdele, vi kan lege lidt med. Så nu vil jeg lige hurtigt kigge på de bukser, jeg har. Jeg er jo lidt ude i sådan noget, noget sort jeans eller et eller andet. Altså det ville jo være sådan ret safe. Jeg har selvfølgelig også de der ternede Univa bukser. Det bliver måske også lidt for meget af det gode. Jeg tror, vi tager et par sorte jeans ud. Og de andre bukser, jeg tror, der vil passe godt til, har jeg faktisk allerede liggende inde på sengen, fordi jeg roder. Og så har jeg et par i vasketøjskurven også. Lad os egentlig bare tage det her som udgangspunkt, de items, jeg har valgt nu, og så lad os prøve at sammensætte dem. Jeg kan lige vise jer de andre muligheder, jeg havde tænkt. Det er faktisk de her jeans, som jeg fik i min seneste naked video, hvor der er sådan en slis for neden. Og så har jeg min nye kærlighed her. Det er de her satinbukser fra The List Store. Det er faktisk en reklamegave, så jeg skal huske at sige reklame. Jeg kunne godt lidt tænke mig måske, ej, det ved jeg sgu ikke, at prøve dem her først. Det tror jeg, vi gør. Jeg har lidt en idé om, at den her kunne være ret fed med de grønne satinbukser og den der blazer, og så ved jeg ikke rigtigt med sko endnu. Så skal jeg lige have den her af. Jeg gik egentlig kun væk, fordi jeg ikke har barberet mig under armene. Jeg tænker jo lidt ned i bukserne. Nå, lad os se, om jeg har ret i mine antagelser, om det er et fedt outfit. Fuck, det synes jeg er nice. Det er mega nice. Ej, altså, det er vildt lidt. Så skal jeg jo egentlig bare lige finde sko. Jeg går lige ud og henter nogle sko. Okay, jeg har lidt forskellige idéer. Jeg ved godt, at man ikke må smide sko i sengen, men det gør vi i dag. Dut og dut. Og jeg har faktisk et fjerde par, jeg godt lige kunne overveje. Jeg føler sagtens, at man kunne gøre det her outfit street, sådan for eksempel med... Man kunne godt tage den her bøllehat på og et par sneaks måske. Men jeg har nok lidt mere lyst til at gå sådan en rå eller klassisk vej i dag. Hej fej. Dækki. Det er sjovt, at hun gør det, hun er sådan... Skal vi lige prøve dem her først? Det kunne jo godt være. Altså, jeg synes egentlig godt, at den her spidse støvle kan noget, men... Du var ikke helt tilfreds. Nej, jeg er da ikke helt. Altså, de her er langt bedre til. De her. Ja, enig. Men jeg tror faktisk godt, jeg ved, hvad for en retning jeg vil gå. Så lad mig vise jer det outfit, som jeg ender med.
vil tage udgangspunkt i, er den her polo, som jeg har valgt at kalde det. Jeg synes, den her er virkelig udfordrende, fordi at jeg kan jo virkelig godt sætte lidt lag på lag, og jeg føler ikke, at man kan gøre så meget mere med den her. Så måske er vi mere ude i sådan noget, altså at køre den sådan helt 70'er nærmest, og køre sådan en fløjelsblazer ud over. Det tror jeg altså godt kan et eller andet. Gud jo, så har jeg sgu da det her. Det er faktisk et nyt sæt, jeg har købt for noget. Wow. Ja, ikke? Det er en nederdel og en skjorte, der egentlig passer sammen. Det tror jeg så godt måske kan et eller andet. Det hænger vi lige til side. Og jeg tror, i forhold til bukser, der har jeg det liggende inde på sengen, som jeg gerne vil bruge. Et par sorte jeans, et par lyse jeans, og som sagt har jeg et par bukser i vasketøjskurven, som jeg også gerne vil bruge, hvis det er. Jeg tror, at det er det, vi kører med for nu. Så lad os tage udgangspunkt i de her items, og lad os prøve det på. Jeg synes, vi skal starte med at prøve det her. Jeg tror faktisk, det kunne være et sindssygt cool outfit med den her fløjlsblazer, et par lyse jeans, selvfølgelig vores item, som vi tager udgangspunkt i, og måske de her støvler. Så lad os prøve det på. De er bare så fede, de her jeans. Ja, det er helt vildt. Jeg ved faktisk ikke, om jeg synes, det er nice med den hvide endnu. Det synes jeg ikke, det er. Nej, vel? Den bliver for dominerende. Jeg tror altså bare, jeg lukker den. De spiller dertil. Ja, jeg tror også, det er sådan ja. Moderne 70'er vibes, skal vi lidt gå efter. Ja. Jeg synes, det er nice, men jeg synes ikke, det fungerer, at den er lukket. Måske lidt bælte af en art. Fuck, jeg synes, det er sejt. Er det ikke ret sejt? Ja, det er mega fedt. Jeg tænker, at nu prøver jeg lige det her, og så må I se, hvad det ender med, at det endelige outfit bliver. Kærlige blå trøje i dag. Kærlige er min kære. Jeg er virkelig i tvivl om den her i dag. Sidste gang, altså hvor jeg sådan prøvede den på en genbrugsbutikken, der var det meget street, fordi at jeg sådan havde en oversized hvid t-shirt inden under, og fordi jeg havde en hue på og sådan noget. Og jeg er der måske ikke helt i dag. Jeg er ikke så street i dag. Men derfor tror jeg stadig godt, jeg kunne tænke mig at prøve at have en oversized hvid t-shirt inden under, for jeg kan godt lide det der med, når der ligesom sådan kommer noget hvidt ned i bunden. Hvad fanden skal jeg ellers lige gøre? Det kunne godt være, man skulle tage en basic sort blazer til side, for hvis jeg ikke har lyst til at gå så street i dag, så kan man måske sådan køre sådan en street business casual-agtig. Jeg er sådan helt på bar bund i dag med den der, kan jeg godt lidt mærke. Jeg tror måske bare, at vi prøver at tage udgangspunkt i de her tre ting, og så ligger der jo som sagt stadig bukser og sko derinde, så lad os prøve det. Jeg tror altså bare lige, at jeg prøver at tage blazeren ud over som det første, og så beholde den her tanktop inden under. Bare lige for at se, om det bliver sådan for kontrastfyldt, ligesom at have noget sort ud over. Det kunne jeg nemlig godt forestille mig. Og så måske med sneaks til. Jeg synes egentlig, det her er ret nice. Trøje, fordi at jeg vil jo mene, at jeg har gemt det bedste til sidst. Og jeg ved egentlig allerede, hvor jeg vil hen stylingmæssigt, fordi jeg har brugt den så meget, siden jeg fik den. Så jeg ved egentlig, sådan, hvad for et outfit, jeg synes, der vil klæde den bedst. Men jeg har det også sådan, det vil være nogle lidt kedelige optagelser, så derfor vil jeg gerne stadig lige sådan kigge mit skab igennem og være sådan, hvad for en retning kunne jeg måske ellers kunne. Og jeg ved det simpelthen ikke. Altså, jeg er så i tvivl. Og jeg tror også, det er, fordi jeg har så godt et outfit oppe i min hoved, og det er svært ligesom at bryde ud af den. Så har jeg jo selvfølgelig det der sæt, som jeg også ser ud tidligere, men jeg tror simpelthen bare, det bliver sådan for mormor, at det har brug for noget chunky, det her. Til gengæld har jeg nogle beige bukser, jeg tror, der vil kunne et eller andet til. De ligger allerede derinde, så dem behøver jeg ikke engang hive frem. Kunne man køre sådan en her til? Men vi kan godt hive den til side. Det kan jo godt være, man kan lave et eller andet fedt med sådan de beige bukser og den her blazer og sådan noget, ikke? Jeg kunne selvfølgelig også gå ud og kigge i min jakke. Jeg har nemlig den her læderjakke. Den tror jeg faktisk måske godt kunne oppe mit outfit, det jeg allerede havde i tankerne. Men jeg tror måske lidt, det vi lige holder os til for nu. For der ligger jo som sagt igen jeans og sko og bukser og sådan noget derinde. Så lad os bare
bare holde os til de her items. Jeg har lige taget den her på fra start af, og så tror jeg faktisk gerne, at jeg vil prøve at smide den her jakke ud over, og så sammen med de beige bukser og måske nogle højhælede støvler. Jeg kunne egentlig godt forestille mig, at de her støvler ville passe sindssygt godt til, men for at vi ikke bliver ved med at bruge de samme ting, så tror jeg, at jeg vil tage de her, som er fra genbrug, og de er fucking slidte, men de er fucking gode. Jeg føler godt lidt, det kunne sådan tage, altså trænge til et bælte. Skal vi lige prøve for sjov at sætte den der ternede blazer på? Ja. Nej, skal jeg lige gå og se. Vi prøver også lige med den her. Bare lige for sjov. Altså det der er super fedt, men det er bare muy federe med den brune. Ja, jeg tror jeg er rimelig hooked på, hvad min endelige outfit bliver. Så her kommer det. Det var det for den her video. Jeg håber, at I brød jer om mine stylinger af de her items. Og tak for hjælpen med at vælge dem. Jeg synes, det har været virkelig sjovt. Jeg håber, at I nåede at se en toer, eller hvad man siger. Lad mig også vide, hvilket outfit, der var jeres favorit. Det er enten deroppe eller deroppe. Jeg ved det ikke. Det kan godt være, at jeg havde fejl igennem videoen. Men fuck det. Jeg vil i hvert fald gerne høre det. Og så tak, fordi I ser med. Og indtil vi ses næste gang, så håber jeg selvfølgelig, at I får det pisse fedt. Hej!